mere du til småtter end svampe, hva'? Hvornår tror du, at den hopper? Oh, nej, kun hvis den rører den. Okay. 1, 2, 3, hop! Den hopper kun, hvis den rører den bagpå. Okay. Den kan godt lige sidde der. Hold da op, der er en lang tid om det. Ja. Det er længe siden, jeg har holdt sådan en her. Okay. Er det en frø eller en skrubtusse? Nej, det er en frø. Okay. Ja. Men jeg tror, de var nede ved vandet. Tæt ved vandet. Ja, men det kan godt komme rundt i skoven. Det er en lang tid, det her. Hvad lever frøen egentlig lige nu? Det er jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg tænker over noget.